Vores nye elev her på Smidedal Efterskole. Ja, lad os gå og sætte dig ned. Du kan sætte dig sådan en Julius. Plads til dig. Ja. Hvad er det så? Jeg hedder Julius. Det siger så sent. Jeg er så træt af det. Ja, hvad synes du egentlig om ham den nye? Ej, han virkede rigtig sød. Ja, vi kiggede bare på hinanden hele timen. Nej, det var mig og ham, der havde øjenkontakt hele timen. Ej, jeg tror ikke, han flyttede bare med mig på afstand, jeg bare mærkte. Ej, det kunne jeg så ikke. Jamen, jeg er jo helt klart smukkere end dig. Ej, din bitch. Oh my god. Oh my god. Hvordan går det? Det går rigtig godt.